Den er sponsoreret af Lækker. Her der har vi endnu en gang en bokser, der har været i ringen før, nemlig i 19 til stjerneboksning. Det skræmte ikke hans modstander, så tog kampen uden at blinke med øjnene. Og endda med et flabet smil på læben. Lad os se, hvordan det går, mine damer og herrer. Tag rigtig godt imod i det blå hjørne, Martin Exit Selvud Andersen! Han provokerer, han onanerer, når han ser med det efter, han lider lige. Og han kan ikke rap. Smut du hjem til Man in Black. Hans navn er Danny. Han skal have tæv. Rosenberg, du til krigen. Nu det regnskabets team. Hvad så Danny? Din fede svin. Nu får du test, til du ikke kan stå på din ben. Hans navn er Danny. Han skal have tæv. Rosenberg, du til krigen. Nu det regnskabets team. Hvad så Danny? Din fede svin. Mine damer her i det blå hjørne, Martin Exit Selvud Andersen. Han møder i det røde hjørne, Danny Rosenberg. Tilbage og siger tak, men jeg kunne sige det samme om dig. Hvis hun tror vi fortsætter, siger jeg hold ud. Jeg har to gæt, tror du selv, at du får en bid af mig. Mener jeg ved hvad jeg vil, jeg vil have modstand og underligt spil. Du det der skal til, kom med hjem og pil. Jeg river dig rundt, så du ikke ligger stille. Så kom nu baby, baby, kig dig i spejlet. Og er lidt selvrespekt, fuck nu af, du får sgu ikke en skid af mig. La la la. Kampen bokses i super sværvægt. Tre omgange af 3 minutter. Jamen, så sidder vi her igen efter en lille pause. Vi håber, I er godt med hjemme i stuerne, for nu skal vi til en kamp med nogle store drenge. De er store. Det er sværvægter. Altså, der har vi jo Martin Exit, som havde med før. Vandt sin kamp her for 2 år siden. Ja. God bokser. Ja, teknisk bokser. Rigtig flot. Ja. Og så mod Danny, som er... Kom lidt ind fra sidehjørnet jo. Det var ikke en rigtig kamp, der skulle have været her. Okay. Martin skulle rigtig have bokset mod Ronny. Så det er lidt spændende. Ja, for helvede. Danny, som er kendt fra Paradise for mange år siden. Kendt for at lave musik nu. Kendt for mange politiske sange, som vi nok skal komme ind på. Kender de der black, hvad hedder det, blackface mod vacciner og sådan noget, stået ind på. Nå, ja, det har jeg hørt. Ja. Der står Danny i hvert fald forrest. Okay. Og Martin som ex-rocker. Så det er lidt politisk gadedrengs. Kamp, vi begynder nu. Ja, da. Okay. Jeg håber på nogle dybe slag. Danny, som faktisk, hvis du kigger på hans højre knæ, så har han en lille forbinding. Ja. For 2 dage siden var han ude at køre go-kart, fortalte han mig her før. Og der fik han en flænge i knæet. Så han er faktisk sting i knæet lige nu, mens han bokser. Jeg ved ikke, hvor smart det er, men han har dem. Lad være med at køre go-kart, før du skal bokse. Det er... Det er i hvert fald dumt. Der bliver smidt. Der bliver brødet nu. Mads, hvordan er det, før man skal sådan i gang med en kamp? Altså, hvor meget isolerer man sig? Har man tid til familie? Har man tid til... Familien kan man aldrig slippe for. Så skal man i hvert fald flytte væk. Men det er forskelligt fra person til person, om du kan... Nogen kan godt lide at være sammen med mange mennesker lige op til, ikke? Og andre. Jeg isolerede mig selv. Jeg var ligesom lidt mig selv. Og så kunne man ringe til en ven, du ved, og lige snakke lidt af træner eller et eller andet, ikke? Det er lidt forskelligt. Okay. Se, Martin, han gør det meget køligt. Han er meget kølig. Altså, der er overskud, ikke? Jo. Altså, der bliver givet lidt show fra Dannes side. Ja.
Jeg håber, han har luft. Kasse med fotjabs. Hvis han har luft til det. Nej, han vender ryggen. Tydeligt set, Danny, han har i hvert fald læst op på lektion. Ja. Hold ham væk. Ja, men han gør det egentlig fint. Kaster nogle, nogle jabs ud, ja. Og håber på det bedste, vender ryg til. Ja. Ja, det er som om, at han bruger meget energi her i første omgang. Jeg håber, han har luft til de næste to. Ja, og så har vi Martin, som virkelig er fokuseret, og virkelig venter på de fejl, Danny laver. Ja, for at se, at Martin, han venter lidt. Han sparer på kræfterne, ikke? Han er klar over, det er tre omgang. Det er tydeligt, at Martin, der har været ringen før. Ja, det kan du se. Han har lidt mere kølig overblik. Og ved, det er ikke første runde. Vi har mange runder endnu. Det er det. Og han kigger væk. Danny, når han slår, det må du ikke. Du skal altid kigge på modstanderen. Du kan ikke se, hvad han laver, hvis du kigger væk. Så man altid kigger på modstanderen. Men vi har en refleks med, at hvis folk slår på os, så vil vi lukke øjnene og kigge væk. Og det er det, man skal tage væk. Hvor man bare kigger, faktisk har åbne øjne, selvom man bliver ramt. Og det er jo svært. Ja, det er svært. Og der kan vi godt se, at Danny, han vender meget ryg til hver gang. Ja. Så Martin har lidt overtaget ved, måske mere erfaring. Han har lidt mere erfaring, så han kigger stadig på ham, selvom han er ramt, ikke? Og stadig holder sit kølige overblik, og kunne se, at han sparer på kræfterne. Den anden, han farer afsted, og så vender han ryggen til, når han bliver slået efter. Når han ikke får slagene igen. Eller vender ansigtet væk. Det er det, der er farligt at gøre. Og hvis du gør det, så kan du ikke se, hvad der sker. Men det gør vi jo refleks. Så det er meget det der fighter-gen, der virkelig kommer til at spille her, hvor man kan se, at Danny, han kaster jabsene, og så vender han ryg til. Når det begynder at blive presset. Ja. Der vender han ryggen til, ikke? Det kunne han mærke. Ja, og så det der gør han det der, så vender han rundt. Og det gør man jo refleks. Alle mennesker vil gøre det, når de ikke har prøvet det før. Men det er det, man skal prøve. Og det tager tid at lære at lade være at gøre det, ikke? Og du må ikke slå i baghovedet. Du må ikke bare kaste over ham og give ham en ordentlig slag, selvom man nok har lyst til det. Ja, det har man haft mange gange, men det må man altså ikke. Så trækker man den, ikke? Jo. Nå, anden runde. Skal der mere gang i den, synes jeg. Personligt. Det hører han efter, kan jeg se. Ja, det er rigtig flot. Nu panikker Martin lidt. Han svinger dem afsted. Han vil have afsluttet. Martins parade hænger meget lavt. Oj, han er ramt. Ikke ondt på ham. Han kører talt over ham. Der viser Martin en helt anden form for bokse. Ja. Koldt blod. Og det er jo de der små hook og sving, han lige kørte ind og røg tandbeskytteren. Tandbeskytteren, der også røg imens. Ej, han blev ramt uden tandbeskytteren, tror jeg faktisk. For det, vi ser. Det er fokuseret fejl, der vi ser det, ikke? Ja, nu han er i hvert fald, han ved, hvad han skal. Han går på ham nu, han går direkte på ham. Han presser, og det går stærkt der. Ja, han kommer til at fyre mange kære, rammer han igen, han rammer om to, han rammer om tre. Ja. Er det flot. Dan skal op med de parader, han skal op med de parader, han skal ned. Åh, han får en jab. Han kommer til at flyve på ham igen. Ja, det er, det er jo hans plan nu, det er det, han kan. Han ved, at han er presset. Han skal op med de parader. Han får to. Ja. Dan skal ud og trække vejret. Han skal slappe af nu. Han skal ikke gå ind i det der. Han skal ikke prøve at bokse med ham. Og lægge sig hen over tårerne, så ved modstanderen, at du er træt. Lad være med det. Lige meget, hvor træt du er. Bare stop. Okay. Aldrig vis dine svagheder. Jamen, han har vist alle svagheder. Han er færdig. Det er slut. Det er slut. Han er en dominerende faktor. Ja, ja. Han er en god bokser. Ja, ja. Og meget bedre end de andre, der på. Dem, han har mødt indtil videre. Det har han været bedre. Puha, og respekt til Danny for at stille sig op i den her kamp. Som ikke rigtig var hans rigtige kamp. Nej, det var ikke hans rigtige. Nej, han skulle ikke have været med rigtigt. Ja, Martin er en rigtig god bokser. Han skulle møde en lige så god bokser den her gang. Ja, han skulle møde en på sin egen niveau. Ja. Jeg husker sidst han bokser mod en murer. Han tror, han er murer, har man mødt, ikke? Jo. Ja, han hedder.
Åh, jeg kan sgu ikke huske, hvad han hedder. Fra Amager. Ja, men han vandt det. Ja, han vandt også. Men han skulle bokse mod Ronny, og det har været et årets kamp, fordi Ronny har rigtig god bokse. Og der var en grund til, at det ikke blev sådan noget? Ronny er løbet fra. Okay, så kan man jo ikke bokse. Nej, men du kan ikke træne. Du kender det sgu. Nej, det er ikke. Du har jo drengen, hvad? Du har drengen, de flyver en hele tiden. Ja, jeg har jo masser på. Vinderen her i kamp nummer 6 i supersværvægt på RAC Head her i anden omgang. Mine damer og herrer, i det blå hjørne, Martin Exitius Andersen! Martin, du har lige vundet. Så skal jeg spørge dig. Er du glad? Ja, så glad. Jeg er rigtig glad. Har du regnet med det? Ja, jeg regner med, at du gør mit bedste. Nu er det ikke nogen hemmelighed, at du har ikke altid været supersværvæk. Skal du blive supersværvæk? Jeg vil gerne vægtklasse ned. Jeg er ikke så høj, den her, kan jeg godt se. Og en stor dreng. Tusind tak. Stort tillykke med det, Martin. Og tusind tak til alle sammen, der kom. Giv en stor høj til alle bokserne. Flot, flot præstation af Martin Exit